Hej YouTube, jeg håber I har det godt. Det har jeg. Jeg har lovet en person herinde og skrive et par ord om hendes kat. Altså lave en lille rap om den. Og det ord holder jeg selvfølgelig stadig. Når det så sagt, så er det lidt ærgerligt, at den i går den ikke er gået så godt. Jeg har også mistet en abonnent på det, og sådan noget, det er sgu ikke, eller det er ikke så fedt, men sådan er det. Så må jeg gå i tænkeboks og se, hvordan jeg kan gøre det bedre. Eller også kan I skrive, hvis der er noget, I synes, der var forkert eller et eller andet, så må I meget gerne skrive til mig, så ved jeg, hvad jeg skal forbedre, men ja, det var egentlig bare det. Jeg håber, I får en pisse fed dag. Kan I have det? Pisse fedt. Ses.